Halløjsa, og velkommen til en ny video. Jeg tager ud på Slipshavn i dag. Jeg skal bare lige ud og kaste lidt her efter arbejde. Så jeg er lige kommet fra Slagelse. Sat bilen herude ved Slipshavn. Og nu vil jeg gå ned til vandkanten her, bare lige at tage et par stille og roligt kast. Grunden til at tage det herude er, fordi jeg har egentlig bare helt almindelige vandrestøvler og cowboybukser på. Min vaders er sendt til reparation. Jeg har de der sjæger med 20.000 i, hvad hedder det, åndbarhed og så videre, men de er egentlig rigtig gode, men udfordringen af dem er, at de er gået i stykker det ene sted, så de er sendt til garantireparation. Så nu må jeg se, om jeg får et par nye, eller de reparerer dem. Men det er derfor, jeg har taget herude i dag, fordi at, her kan jeg gå helt tørfod og fisk. Og simpelthen bare fisk badekarren af her, helt ind under vand. Det virker skide godt hver gang. Jeg har taget sådan en stikkeblad på for servetskier. 10 grams. Mega let. Flakser helt åndssvagt i vandet. Og er egentlig god at lave nogle spændestop på. Så jeg vil egentlig bare rende herned af og se om... jeg kunne være heldig at få lidt fisk. Det er jo ikke så meget, jeg har fået her på Østfyn endnu. Som jeg siger i de andre videoer, jeg har 13 klik på tælleren i år. De 12 af dem er fra Ærø. Så det har jo været mega fedt lige at få et par klik mere her på Fyn. Men jeg kan se det på Sydfyn, de får de fleste. Så enten skal jeg jo køre på Sydfyn, eller også så skal jeg vente til de kommer her lidt nordpå igen. Det kan være, det bare ikke er mig, der får dem her på Nyborg-omegnen eller nordfor. Men nu er jeg i hvert fald taget herud, fordi det var, hvad jeg lige havde tid til. Skulle jeg ikke køre til Svendborg eller Tåsinge, jamen, så er jeg ikke kommet ud at fiske i dag. Fordi at, det passer med, at jeg kan være herude 4:15. Og så har jeg lige en god 1½ time, og det gør, at man lige kan fiske de her badekar af herhen af. Og jeg er jo som sagt parkeret her ved Slipshavn. Og det gør, jeg går ud mod fyret, og man kan parkere lige, hvor man skal fiske. Så man kan gå tørfodet. Man kan fiske 30 meter frem, og man parkerer bilen. Så det er helt sikkert et godt spot. Der plejer også at være fisk. Sidst jeg var herude, der havde jeg 0 ture, men der fik knægten en fin på 45. Så der er fisk herude. Og der plejer også at være mange, der går her med spændstangen eller fluestangen. Man kan sagtens fiske med fluestangen her, kan jeg se. Det der mange, der gør, når det er vinter, det er, at de går ind i marinehullet, som er bag ved mig. Der ligger sådan en marinestation herude. Og der kan man fiske ind i det, der hedder marinehullet. Og marinehullet, det er egentlig inde i sådan en vien, hvor det er super, super, super lavvand. På nær der, hvor der er gravet ud, hvor hjemmeværnet har deres skib. Så hjemmeværnet har nogle skibe, der skal kunne sejle ind. Så det, der kan man gå og fiske på sådan en kant, hvor enten er det mega lavt, eller også bliver det mega dybt. Og der kan man lige gå og fiske kanten af, for det fungerer faktisk rigtig fint. Men der skal man have vaders på, fordi man skal et godt stykke ud af det lave. Og så gå og fiske på kanten, men jeg går hen ad stranden her. Simpelthen tørfodet. Fisker bare herinde ved land. Se om jeg skulle være heldig... Der stod nogen her i badekart og hyggede sig. Jeg kan også se de her stikkeblad for servetskier, det er i 10 gram. Det er ikke fordi de vejer lidt at kaste med. Men der er noget profil på, og de fanger godt nok noget vind. Ikke fordi der er super meget vind her, men der er der en lille smule krusninger på vandet. Og så det sjove, det er faktisk, det er mega tåget. Det er ikke fordi det ser så tåget ud her, men da jeg kørte ud på Storebæltsbroen, der kunne vi ingenting se. Det var helt åndssvagt til tog, det var. Men for jeg havde glemt, hvor koldt det var på fingrene, når det tog. Udfordringen med togen er jo, at man får fugtige fingre, fordi der er vand i luften. Og når det kun er 2,5 grader udenfor, og der er en lille brise, så er det sgu da koldt på fingrene. Men det overlever vi nok. Jeg går og kaster lidt med den her stikkeblad stadigvæk. Den går rigtig, rigtig fint i vandet.
jeg kan ikke kaste ret langt med den, så nu får den sin chance. Den flyver ikke specielt godt i vandet, men normalt skal man heller ikke kaste ret langt ud. Så den får lige sine chancer henad. Og når jeg vender om på et tidspunkt, jamen, så skifter jeg simpelthen farve. Jeg tror, jeg sætter maksimalt kras farve på, når jeg skal til at gå baglæns, fordi der er mega lidt lys, når det er tåget. Det der udfordring, det er jo, at for at tingene kan ses i vandet enten, så skal der jo være noget kontrast, eller også så skal det jo kunne ses i det lys, det bliver tilført. Og når det er tåget, jamen, så bliver der jo ikke tilført ret meget lys. Så min idé er på tilbageturen at sætte noget fluorescerende på. Altså rigtig kras vinterfarve. Og så den helt almindelige gennemløber fra Savage Gear her. Kaster også super godt. Så den prøver jeg på tabevej. Men nu får den her lille blade sin chance. Jeg har slet ikke opgivet den. Jeg synes, den er mega fed. Og det, der er det gode ved den blade her, det er, at de er hvide på den ene side. Og hvide, det er jo rigtig fin kontrast. Samtidig med, at der skal næsten ingen lys til, for at hvide kan ses. Så det kan slet ikke være bedre. Men jeg går henad, og jeg er som sagt stadigvæk parkeret ude ved Slepshavn. Og går hen mod fyret. Der er langt hen til fyret, så jeg skal slet ikke helt derhen, også fordi når jeg kommer derhen, så er det store umulige sten, og der bliver man nødt til at vaders på, sådan så man kan gå lidt mellem de store sten og ligestille sig sådan en halv til en hel meter ud i vandet, og så kaste lidt i vifteform. Så jeg går her, hvor der er strand, og lige pludselig, når der er gået en times tid, så vender jeg om, fordi så har jeg jo en times fiskeri baglæns igen. Og så er jeg simpelthen givet et skud her efter fyraften. Jeg har vi prøvet den uge her at tage et par fyraftensture, for at se, hvordan det er i forhold til weekenderne. Weekenderne, det er jo mere de der lidt længere ture, men det er for koldt endnu til, man næsten kan nå at få noget godt fiskeri her på en halvanden, to timer. Det er lige før det er underkanten. Der er for langt imellem fiskene, men jeg går lidt stærkt derhenad, og så ser jeg, hvad der sker. Jeg skal heldigvis til Ærø i weekenden. Der plejer jeg at have sådan rimelig hæl over. Så kan min fluestang få sin ilddåb. Så jeg skal helt sikkert på kysten og fiske med min fluestang. Og så må jeg se, om jeg kan støbe et par fisk op derovre. Det har jeg kun de sidste gange, jeg har været over. De sidste tre weekender, jeg har været over, der har jeg haft nogle steder på kysten, hvor jeg ikke har fået noget. Og jeg har fundet nogle steder på kysten, hvor jeg kunne gå ned og plukke dem. Men det kommer jo an på vind og vejr. Og som det er lige nu, med 2-3 meter i sekundet, der er jo ikke meget bølger her. Men vi er jo helst have stået her i bølgeskum, en lille smule farvet vand. Og så er det lige her i hver 2 grader varmere, men det er ikke det, vi kan i øjeblikket. Så vi må simpelthen satse på, at vi kan få et eller andet. Og lige se, om vi kan finde den der stime. Jeg var lige inde på sejladsudsigten og kigge, inden jeg tog herud. Og det var også en af grundene til, at jeg stoppede her ved Slepshavn og ikke kørte ned til Torup eller Kajbjerg eller Kløverhagen, som jeg plejer. Der var vandet simpelthen koldere. Der skulle det være mellem 0 og 2 grader. Og her fra Slepshavn og lidt nord for Nyborg, der skulle det være 2 plus. Er det 2 til 4, eller hvad der står. Men luften er ikke andet 2,5. Og når der ikke er noget gang i vandet, så er jeg simpelthen bange for, at vandet ikke er meget varmere end luften. Men vi giver det et skud. Jeg var den anden dag ude og gå tur med fruen ude ved Teglværksskoven. Og der kunne jeg også se, at der var nogle rigtig fine badekar, der ligner mig i det her Grønne Have. Så det kan være, at det bliver næste gang, jeg tager en fyraftenstur, så bliver det simpelthen derude en tur, fordi det synes jeg så mega spændende ud. Så det skal prøves. Så hvis I kender
teglværksskoven og ude ved naturområdet, ude ved den grønne derude, jamen så smid lige en kommentar. Det kunne være lidt spændende at høre, om I har gode erfaringer med det derude, eller det ikke er noget, der er interessant. Det så i hvert fald super spændende ud. Så jeg vil ud og prøve det uanset hvad. Men jeg lister hen ad stranden her og ser, hvad pokker der sker. Jeg har forresten lavet et par how-to-videoer, som kommer op her inden så længe, eller har de været op, når den her video kommer ud. Det er sådan lidt tilfældigt, hvornår jeg lægger videoerne op, så jeg optager en video herude på kysten og kommer hjem og redigerer den. Og så lægger jeg dem op sådan efterhånden, jeg synes, at det passer ind. Eller det er sådan, alt efter hvad der lige har været, så der ikke kommer alt for meget af det samme. Så jeg har ligesom prøvet at se, om jeg kan få lidt blandet ind imellem alle mine fluebindingsvideoer. Så jeg har prøvet at lave sådan en lille smule omkring, hvordan jeg gør nogle ting, og lidt unboxing af mit nye fluegrej og sådan lidt. Men det kan godt være, at de har været der, når den her kommer op. Men jeg suser videre henad, og ser om ikke bare kunne være en lille smule heldig. Det er jo super badekar herindad. Det er simpelthen super sæde. Og jeg holder selvfølgelig øje med min lille gennemløber hele tiden, for at se om jeg kunne være heldig, der var en efterfølger eller noget. Jeg har ikke set noget endnu. Men jeg håber da, jeg håber da. Det skulle da være fint lige at bare lige mærke lidt fisk, og en enkelt i hånden vil ikke gøre noget. Jeg mangler lidt til statistikken her til Fyn. Eller må jeg simpelthen, når jeg er på Ærø i weekenden, så skal jeg ikke overføre til påsken igen. Så må jeg simpelthen ud og køre efter spottene, fordi der er simpelthen ikke så meget at gå efter. Jeg var også ude og gå tur i weekenden nede ved Kajbærskoven. Snakkede med et par fluefiskere. De sagde godt nok, at der var en spindefisker, der havde fået fisk den anden dag. Men de havde gået, hvad var det, 6-8 stykker dernede. Og han havde ikke set nogen, der havde fået noget, og han havde gået dernede hele dagen. Og det samme havde jeg jo dagen før, havde jeg gået fra Sludestrand til Kajbærskoven. Jeg har heller ikke set noget, så det er lidt det er lidt tamt her. Men vi giver ikke op. Han får simpelthen et skud her henad. Og nu har jeg prøvet den her lille stikkeblad, som går super lidt i vandet og bevæger sig ret godt. Det er lige før den bevæger sig lige så meget som et godt gammelt striberblink, men det er faktisk mega fint at fiske her i tørskoet. Lige nu går jeg på sådan nogle, som I kan se på sådan nogle kanter og sen. Det er sådan lidt moleagtigt. Og det er stadigvæk slipshavn. Jeg er fortsat på vandkanten her. Dem, der går op på stierne, de går et andet sted hen. Men det er faktisk meget fint her. Og fisker faktisk ud over noget kyst, der ser rigtig spændende ud. Jeg har faktisk ikke været her før. Jeg er enten parkeret om ved fyret og fisket deromme, eller har jeg blevet om på Slipshavnsiden. Nu har jeg ligesom prøvet at tage midterstykket her. Og der går ligesom sådan et hjørne ud her. Og det er sådan en rigtig fine store sten her, man kan gå på en kant af. Så det er rigtig fint. Og jeg har stadigvæk ikke haft nogen udfordringer i at gå her fuldstændig tørskoet og fiske kanterne af. Det fungerer rigtig fint. Jeg har desværre ikke set skyggen af fisk endnu, og det går ikke så lang tid, før jeg vender om af. Så skal jeg lige have skiftet navn. Nu kommer jeg hen på sådan et stykke almindelig strand igen. Der prøver jeg lige at tage en 50 meter. Og hvis der ikke er noget, jamen, så skifter jeg avnet, og så lister jeg tilbage igen. Det var jo bare lige sådan en tur her efter fyraften, hvor ja, de har slået dagens arbejde ned og stresset lidt af, og sådan stille og roligt kom hjem. Og fruen sagde, at det var fint, at jeg bare kom hjem til aftensmadtid, så det passer fint. Det bliver mørkt her 5-10 minutter i 6. Så
Det kan dælme ikke være bedre, når man lige får lov til at tage ud og fisk her, inden man kommer hjem til aftensmaden. Det er luksus. Så jeg tager lige 50 meter hen ad stranden her, og ser vi, om der er noget. Eller prøver jeg at skifte det her stikkeblad ud. Det kører meget godt, altså det kaster jeg pommeren til. Men hvad kan man forvente af et 10 grams blink med sådan en rigtig stor fin flade på? Altså det ser jo mega godt ud. Så gul og rød på den ene side, ligesom en yngling. Hvid på den anden. Den fanger lidt vind, den fanger lidt vand. Men den går mega godt i vandet. Fuldstændig crazy. Altså det, der er sådan lidt stripperblink over det. Flakker fuldstændig fra side til side, sådan umotiverende. Og det kaster også lige så dårligt, så det kan være, at vi skal til at kalde den gennemløbsstriberen. Men så er nu du vendepunktet. Jeg har skiftet til maksimalt kras farve. Grøn-gul, fluorescerende, rød og rød på krogen. Det kan ikke gøres meget mere. Så jeg er nået ud, hvad jeg vender rundt, og så fisker jeg simpelthen det samme stykke af på vej tilbage igen. Så det får sådan to hurtige stryg. Det er godt nok mega sur koldt vejr, det her. Det bliver hurtigt sådan lidt surt i vejret, når det er tåget som her, fordi det hele det er mega fugtigt. Og når det ikke er mere end 2 grader, så er det altså møghamrende koldt, det her, når det er fugtigt. Men jeg stryger henad. Se om jeg kunne være heldig at møde bare et eller andet, der ligner fisk. Det kunne være lidt sjovt lige at få den enkelte på, men jeg begynder at tvivle på, at det er det her vejr. Der er delen med langt. Jamen, det er helt utroligt så tågt og stille det blev nu vejret. Det er næsten havblik. Det er jo sjældent Storebælt ser sådan ud. Men det er mega tågt. Og der er ikke en bølge, der bevæger sig. Fisk har jeg ikke set endnu. Så jeg traver snart hen til bilen. Jeg er ved at være godt og grundigt gennemkold. Jeg kan mærke, at normalt så har jeg min åndbare vaders på, og så har jeg min termobukser ind under. Det savner jeg lidt nu, fordi jeg bare går over i ren kopperbukser. Og, men det er lige, hvad jeg har på efter job, så det er fint nok. Man skal bare holde sig lidt i gang, og fordi man går lidt her og fisker samtidig, det skal man slet ikke kimse af. Det gælder jo om at få dækket noget vand. Det tror jeg ikke på, at fisken kommer til mig. Det er simpelthen mig, der skal ud og støve dem op. Så jeg skal dække nogle kvadratmeter vand af. Og det gør man bedst bare ved at vade derhen af. Og få kastet ud. Så jeg går simpelthen en 10 skridt og tager et kast, og så går jeg hen af igen. Altså, går lidt, mens jeg spinder ind. Det gør slet ikke noget. Jeg går ikke i vandet, så jeg larmer ikke en masse. Det, jeg går heroppe på stranden, det tror jeg ikke på, at de kan høre ud i vandet. Det er kun, når man går i stenene ud i vandet, der kan give vibrationer tilbage. Selvfølgelig, hvis man tonser rundt op på stenene, så kan det selvfølgelig høres, men det her, det tror jeg ikke er noget, der generer dem. Også fordi jeg går jo reelt, imens blinker der ud i kastet. Men som sagt, jeg suser henad. Jeg tror, jeg skal være heldig, hvis jeg får noget i dag. Men 3 kast mere, er det ikke sådan, man plejer at sige. Jeg er faktisk ude for min bil nu. Så jeg tager 3 kast mere. Så bliver det ikke til mere i dag. Så det var en rigtig hyggelig tur. Lige ude at få tjekket et slipshavnstykke i dag. Og det er jo fedt, man bare kan tage vandrestøvlerne på, når ens vader er til reparation, eller på garantien i hvert fald. Men jeg tager 3 kast mere, og så var det den tur for denne gang. Det bliver en nultur. Det har jeg det helt fint med.
det er sådan, det er en gang imellem, og dem skal der være nogle stykker af. Men jeg får stille og roligt pakket sammen, og så vil jeg se, om jeg kan finde bilen igen bag ved mig. Det er jo så tog, man kan simpelthen hverken se det eller noget andet. Det er jo helt åndssvagt. Men det er meget sjovt, når det er så tog. Det var mere for at se, hvordan det påvirker fiskeriet. Men det var ikke til det positive i dag. Men det må nærmest være sådan noget rimfrost. Det er godt nok ved at være koldt. Jeg klapper snart tænder, men det her det er også sidste kast. Så tak fordi I så med den her gang. Giv lige en kommentar eller et like. Og hvis du er ny, så husk lige at subscribe på kanalen. Det er altid en hjælp, så kan man komme lidt højere op i ranglisterne. Der var desværre ikke fisk i dag. Det er sådan, det er en gang imellem. Og det overlever vi. Vi tager bare ud en ny gang. Der er masser af dage at tage af. Så det var turen for i dag. Og det var som sagt Slipshavn her. Som I kan se, bilen holder lige herop, så jeg kører den der lille raket af en Aygo her. Så det er jo simpelthen ikke nemmere end parkere her og tage ud og fisk. Så man kan simpelthen fisk lige ved parkeringen. Men kan I have det godt derude? Knæk og bræk og god vind.